Velkommen til Silkeborg Regionale TV her på Kanal Østjylland. Den her udsendelse, den skal have fokus på energi. Og det er jo selvfølgelig noget, der betyder noget for os alle sammen. Det er at kunne spare på energien, og dermed også spare på kroner. Men vi vil også gerne spare på grund af miljøet. Med mig i studiet, der har Erik Markussen. Velkommen her i studiet, Erik. Ja. Du er fysiklærer, ved jeg, og det står jo også på din, din skjorte der. Ja. Der står natur9.dk. Ja, og det er også, fordi i dag har vi naturfag, hvor vi skal blande biologi og geografi, fysik og sammen. Men jeg fokuserer mig mest på fysik og kemi, men jeg har altså også lidt forstand på biologi og geografi. Ja, og du er lige nu beskæftiget med at undervise dine elever også, hvor der er fokus på energi og elbiler og ting og sager. Ja. Og så skal jeg måske lige sige, at lige for tiden nu her, der er jo lige lanceret det med Mette Frederiksen fra Socialdemokratiet, der har lanceret tanken om, at vi skal have 500.000 biler, der kører på el og brint inden år 2030. Så der er meget fokus på det, og vi må sige, at vores nuværende regering, de har jo ikke befordret overgangen til elbiler overhovedet, nærmest tværtimod, fordi at registreringsafgiften på elbiler, den er stigende, og indtil den bliver på samme niveau som almindelige biler, altså benzin- og dieselbiler. Og så kan jeg så nævne, nu har jeg jo nævnt Socialdemokratiet, men SF, de vil gerne forbyde benzin- og dieselbiler fra 2030. Ja. Og vi ser faktisk allerede, at det sker i Tyskland i nogle af storbyerne, hvor at man simpelthen ikke vil have dieselbiler i byerne. Ja. Benzin er okay, men det er især der er fokus på diesel. Ja, ja. Men hele problematikken her, den går jo på, at man vil gerne have flere og flere biler, der kører på el. Ja. Og så må man jo konstatere, at sidste år, 2017, blev der kun solgt 698 elbiler. Ja. Der kører ikke mere end 9.000 biler, Erik, på de danske veje, der kører på el. Ja. Så man må jo sige, at vi er langt bagefter, eller kommet langt bagefter pludselig. Men det er jo det, jeg gerne vil i min undervisning, prøve at forberede eleverne på at tænke i de baner. Ja. For politikerne gør det ikke nok. Nej, det må man sige. Og den store drøm for os, ikke alene her i Danmark, men jeg tænker jo også lokalt her i Silkeborg, det er bilernes by, vi tænker på Østjylland. Ja. Det her ser vi jo og drømmer om, at nul forurene. Vi har en skøn natur, som vi gerne vil tage hånd om. Ja. Og ser jo frem til, og har set frem til, at vi kan få en meget renere luft ved at køre på el. Ja. Men du er jo eksperten. Det kan ekspert. Du har i hvert fald beskæftiget dig med det. Ja. Nu skal vi jo passe på, at vi ikke slår større brød op, end vi kan spise her. Men Erik, du har jo været i kontakt med bilforhandler for at låne en elbil, og fortæl os lidt om det gode. Jamen, jeg har haft lånt elbiler helt tilbage til 2015, jeg har været ude at køre i 4 forskellige elbiler. Ja. Og den forhandler, der bor nærmest mig, og har været flink til at låne mig i flere omgange. Ja. Og vi har fået lov at låne en bil hen i Bilernes Hus i Silkeborg. Ja. Det er jo et kæmpe bilhus. Ja, og de har også elbiler, de har også allerede solgt flere håndfuld af dem. Ja. Så det er godt. Og det kan være, at vi skal tage derhen med det samme, fordi der vil du så fortælle lidt om, hvor godt det er, eller hvordan en elbil fungerer. En elbil skal ses i virkeligheden, synes jeg. Den skal jo ses. Opleves i virkeligheden. Ja. Så skal vi ikke tage over i Bilernes Hus, og så kan du fortælle lidt om en elbil, og hvordan den fungerer. Ja. Og indrettet. Fint. Og især omkring batteriet jo, som er en vigtig del. Ja. Så det gør vi. Vi tager lige over til Bilernes Hus. Jamen her står så der står den jo, bilen og Leaf, som du snakkede om. Ja. Og når vi så snakker om energi og el, hvad er der så specielt ved en elbil? Men det er, at den er altså mere miljøvenlig end andre biler. Det er den. Og når vi kigger på, hvad politikere og miljøaktivister og forskellige andre siger, så ved vi, at elbiler bliver en del af fremtiden. Og jeg underviser jo i 7. til 9. klasse, og jeg synes, jeg i min undervisning er nødt til at være lidt på forskud med, hvad jeg siger. Og det gør mig ikke noget, jeg altid snakker om Niels Bohr, H.C. Ørsted og hvad der skete i 1800 og et eller andet, når vi har med teknik og energi at gøre. Jeg er nødt til at følge lidt med. Og så derfor har jeg elcykler og elbiler med i min undervisning.
Og der er så forskel på, hvor meget de forskellige biler forurener. Forurener en elbil i det hele taget? Altså i det tilfælde, at elen til en elbil er lavet af vindmøller, for eksempel om natten, hvor bilen står og bliver ladt op, så er det jo forureningsfrit. Men det koster selvfølgelig penge, og det koster det var miljø, tænker jeg. Men det koster det jo noget at producere en bil. Og fordi der er et stort elbatteri i, så koster det altså noget miljømæssigt at lave. Men det er meget hurtigt vundet ind. Efter 3 måneder er det, der er ekstra på en sådan en elbil, det er vundet ind efter 3 måneder, man har kørt i den. Så tager det ikke ret meget. Nu kan man jo sige, at lige præcis det der med batteriet, som du nævner, ja, det har jo været det store problem for selve... Jamen det er det også for folk bruge stadigvæk. Det er det jo stadigvæk. Ja. Ja. Og nu ved jeg ikke, Leaf her, som vi kigger på her, er den... Har den udviklet noget specielt i forhold til de andre mærker, eller hvordan? Nej, jeg vil ikke sige, at i forhold til batteriet har den nok ikke. Nej. Men den har udviklet sig selv. Den første havde et batteri på 24 kW. Og så kom der en med 30, og nu den her nye er oppe på 40. Og det vil sige, at jeg i dag kørt hjemmefra i en bil, jeg havde lånt hos en forhandler i Horsens, jamen der kunne jeg køre 250 km på en opladning. Så jeg kan ikke se andet end, at man er godt fat med elbiler allerede. Ja. Og den bil her er inden for det, som mange mennesker normalt kan køre. Man kan også se elbiler, der koster 4 gange så meget, og dem holder jeg mig altså fra. Ja, det er jo en politisk beslutning, det der med at tage afgift, eller så det bliver mindre afgift på elbiler. Ja. Og der er jo flere politiske partier, der jo taler for, at vi skal ned med afgiften på elbiler, ja, så vi kan få endnu flere elbiler. Det er så den nuværende regering ikke helt med på. Desværre kan man jo så sige, for Danmark har jo altid været foregangsland, når det gælder elproduktion, altså vindmøller. Ja. Men hvor langt kan man køre på batteriet her? Ja, den her, den siger 250 km. Ja. Og det er nok... vel knap nok? Er det det? Jo, altså jeg mener, i normal dagligdag vil det være nok. Jamen for eksempel, jeg kører ofte en tur på 600 km. Ja. Ikke hver dag, men det sker der jævnligt. At jeg men så må man jo køre og så oplade den der, hvor man er frem, og så man kan køre tilbage igen. Ja. Men jeg mener, der hvor vi står nu her i Danmark, det er, at det her det er et godt valg til bil nummer 2. At man har en, hvis der er i familie, der har 2 biler, ikke? Altså, så har man en på almindelig brændstof, diesel eller benzin, og så kan man have den her som bil nummer 2. Ja. Hvis det er, man skal ligge og køre meget. Men jeg ved, der er folk, der kører i de her store Tesla-biler. De kører der både til København og ned i Tyskland og alt muligt med dem. Det har jeg snakket med dem om. Men Tesla har jo også den mulighed, at de har brændstof. Har det ikke det? Det er ikke en hybridbil. Nej. Nå, okay. Men Teslaen, den har bare en længere rækkevidde. Batterierne er større, og bilen koster mere og sådan noget. Og så lader den selv op, mens den kører også. Er det ikke noget? Jo, det er noget med slipper speederen. Det gør alle elbiler det? Jamen det gør den her også. Vi kan vise det, når vi kommer ud og kører. Ja, der kan vi se, hvordan det er. Ja. Men det, jeg gerne vil fortælle, synes jeg, det er også, at det her er den mest solgte elbil på verdensplan. Der er den første af dem blev der solgt over 300.000 af. Og hvis vi kigger på bilen her, så det underste af den, hjulene og chassiset og alt nedunder, ikke karossen op over, fordi den er ny og bedre på den her. Men det rundlæggende, det er det samme som den første. Og så har man så lavet et karosseri, der tiltaler folk lidt mere. Der er nogen, der har brugt udtrykket om, at det var en eller anden tegneseriefigur, når man så den bagpå. Og jeg vil også nok indrømme, at den her er langt, langt pænere. Ja. Og så er der lavet nogle nye andre fordele ved den, som vi kan snakke om på et andet tidspunkt, men den er forskellig og absolut en forbedring. Det hedder 2,0, den her. Ja. Og hvad er så hastigheden? Vil man komme op på samme hastighed som benzindrevet eller diesel? Nej, altså den her, den stopper ved 144, siger de. Ja. Men jeg har været ude at køre 3 forskellige elbiler fra Nissan i Horsens, og den ene af dem, jeg var ude at køre i, den kørte 160, inden den stoppede, altså med at accelerere. Okay. Jeg skal så ikke fortælle, om det var på en tysk motorvej, eller det var stadig Danmark, eller en motorræsbane. Det var hjemme privat i din have. Det kunne det have været, ja. Ja. Men jeg ved, at der står alle steder, og også den, jeg var ude at køre i, den stoppede 144, men jeg skulle prøve, og for at være sikker og mærke, hvordan det var.
Men nu skal de jo selvfølgelig heller ikke køre mere end de 110 km og 130 km, som man må køre nogen steder på motorvejen. Ja. Og, men der har vi så en af minusen ved el, og el, når jeg er ikke noget bange for at nævne det, det er, at kommer man op over de 110, så begynder man altså at bruge rigtig meget energi. Ja. Og ligger man og kører, sådan som da jeg kørte til Silkeborg her i dag, når man ligger nede og sørger for at holde sig pænt under og hastighedsgrænsen, så kan man godt se, at den ikke bruger ret meget energi. Da jeg havde kørt de første 16 km i dag, så det ud, som om jeg kun havde kørt 9. Okay. Så det kommer ind på, hvor meget man bruger. Så du er god til at spare på energi? Jamen det er, fordi jeg ikke trådte ret meget på speederen. Ikke? Og så hvis man begynder at tænde for varmeapparat og sådan noget lignende, så lige pludselig ryger det 9 km igen. Ja, ja. Så det er, der er jo kun et sted, energien kommer fra, det er fra batteriet. Der må jeg så sige, der er vi jo sådan lidt forskellige temperament her, fordi jeg synes, jeg får krampe i foden, hvis ikke den... lidt mere. Ja. Men hvad så med chassiset og det hele? Bliver det lavet på en anderledes måde end en benzindrevet? Eller nej, det er det samme. Det er det samme? Ja. Altså, for jeg tænker, den skal vel veje så lidt som muligt. Ja, men det gør den ikke, fordi batteriet er tungt. Batteriet er tungt, ja. Men jeg synes, vi skulle åbne lidt døre på den og sådan lidt forskelligt. Fortæl så meget, som du ved, for jeg ved ingenting. Nej. Jamen lad os da prøve at se, hvad den indeholder, sådan en flot bil her. Ja, vi kunne sagtens snakke om alt indretten egentlig, men det tror jeg gør vi på et tidspunkt, hvor vi er ude at køre. Men hvis man kigger ind hernede i bunden af den, så kan man se, at den er ret tyk i bunden, og det er simpelthen fordi, der ligger et stort batteri i bunden på den. Og det går også igen her om bagi, hvis ellers vi kigger. Det er så sort derinde, så vi kan ikke se noget. Men der er simpelthen et stort batteri herinde i. Og når jeg ser et batteri, så er det faktisk ikke rigtigt. Okay, vil I tro på, at der er 400 batterier i den her cirka? Hold op. Og de sidder sammen, to i serie, og så to i serie sidder sammen parallelt. Og på den måde får man helt bygget op til omkring 300 volt. Det er rigtig voldsom kapacitet, der er i. Og batterierne her, jeg har set på YouTube en, der piller hele batteriet i stykker og sådan nogle lignende. Og det er simpelthen bare sådan nogle små celler, man bruger til lommelygtebatterier, som der sidder i den, og så genopladelige. Ja. Ja. Men inden vi går ind i bilen, så synes jeg lige, at vi skal også hen og kigge foran, skulle vi ikke? Og, fordi her nede i bunden, der har vi det her store batteri, og det gør altså, at bilen vejer omkring 1500 kilo, eller mere end da. Jeg kan ikke lige huske nøjagtigt, men den er ret tung. Men det betyder også, at den får en god vejbelæggenhed ved det, at vægten ligger helt dernede. Hvis vi så går herhen foran, så vil vi kunne se, at motorrummet på den her ser noget anderledes ud, end på andre biler. Ved jeg ikke lige, hvordan man sætter den op her. Bliver den stående der? Der er en gammeldags pind på den her. Det skulle man jo ellers tro. Ja. Hvis vi kigger ned i motorrummet her, så kan vi se, at der er en stor kasse her. Og man kunne så tro, at det var en 4-cylinder motor, men det er altså det, der hedder en inverter. Og det er altså en, der laver jævnspændingen eller jævnstrømmen fra batteriet om til vekselstrøm. Og vekselstrøm, det er jo ligesom det, vi har i stikkontakterne. Det kører sådan op og ned, skifter fra plus og minus hele tiden. Og det, man benytter sig af i sådan en bil her, det er, at vekselspændingen eller vekselstrømmen, den er nemmere at styre end jævnstrøm. Simpelthen fordi man skifter på frekvensen. Det strøm, vi har i huset, det er jo noget, der hedder 50 hertz. Det ved vi godt, gør vi ikke? Ja. Men her, der kan man simpelthen skifte hertzen alt efter, hvor hurtigt den kan køre. Nu bliver det jo her måske lidt teknisk, hvis ikke man er inde i sagerne her. Med jævnstrøm og vekselstrøm. Men elektriker vil jo nok vide, hvad vi snakker om. Ja, men det er bare det, folk de tror jo, at man bare tager strøm fra batteriet og sætter ud til hjulene, og så kører det ikke med en motor i hver hjul, men sådan er det altså ikke. Man er altså nødt til at lave det om, så til den samme. Men jeg skal nok lade være med at gøre ret meget ud af det her. Jeg ved vel heller ikke ret meget mere. Men jeg kunne da godt tænke mig, at vi lige pegede på batteriet der, og så tror du måske, at batteriet ikke er større end det der. Ja, det var det, jeg sådan kiggede der, tænkte jeg, men det er jo ikke større end det, jeg har i min. Nej. Og det batteri her, det bliver simpelthen ladt op fra det store batteri. Så det her er en 12-volts bil. Når vi kigger på lygter og pærer og tudehorn og alt muligt, så er det 12 volt. Ja. Og derfor der er 12 volt til at styre det hele, for at styre de der over 300 volt, der er på batteriet. Og det har jo sin fordel i, at de kan købe de komponenter til bilen, som til alle andre biler. Ja. For ikke, at man skal producere noget specielt der. Og herhen foran kunne vi åbne den her, så stik til, man kan sætte strøm til, så man kan få ladt den op. Ja. Og hvor lang tid tager det at lade sådan en bil op her? Altså, hvis man er på en hurtig ladestation, er det i stedet med en 1,5 time, så skulle batteriet være ladt op til 80%.
Og hvis man lader den op derhjemme, så lader man den stå natten over. Ja. Noget med 6-7-8 timer, alt efter hvor meget man har brugt. Så man er ikke derhenne, hvor man kan ligesom sige, jamen jeg skal en tur til København og tilbage igen. Det kan man altså ikke gøre på en opladning. Nej. Man kan faktisk ikke engang komme til København endnu. Nej, men der vil man typisk stoppe ved Nyborg eller lige over på den anden side af broen og holde en pause. Eller på færgen. Jeg har set, at de har begyndt at få elstik på færgen. Ja, hvis man sejlede. Man kan jo stadigvæk sejle over Gatgat, kan man ikke? Jo. Ja. Og Grenå til et eller andet. Ja. Ja. Så det kan man selvfølgelig. Ja. Men mange gange, når man, eller i hvert fald, nu taler jeg for mig selv i hvert fald, ja, når jeg skal have en bil, jamen ja, jeg vil gerne kunne køre de der 600-700 km, ja, som minimum, ja, uden at jeg skal putte benzin i eller, ja, batteri. Ja. Tror du, at der kommer en dag, hvor vi... De har jo haft prøvet at lave det der med at skifte batteri ud. Ja. Og de lavede det rundt forskellige steder, der blev bygget huse og alt. Jamen, ja, det fungerede ikke. Nej. Og man kan jo forestille sig, skal det være et batteri, man kan udskifte hurtigt på 5-10 minutter, så kan man godt regne ud, så fylder det mere, end når det kan gemmes ind i karosseriet. Ja. Fordi den bil her, for eksempel, den er gjort meget strømlignet ned under. Så hvis man kigger ned under, så vil man se, at vinden bliver ikke standset af noget som helst. Nej. Og det er for, at den skal kunne køre længere, ja, og sådan noget lignende. Og hvis man skal begynde at skifte batteri nedefra, så kan man hurtigt forestille sig, at det går ud over vindmodstand og vindprojekter. Jo, men man kan jo forestille sig, at man kører hen på sådan en ladestation, og så hen over et, ja, eller andet sted, ja, og så automatisk batteri ned og, ja, nyt, ja, ja, ind, og så kører man videre. Det har de prøvet, og det er, ja, de droppet, så det er ikke, ja, det er ikke det, det bliver. Nej. Så. Okay. Men vi er så vant til det, vi har, og det her tager tid at udvikle. Altså, vi kan jo tage et andet eksempel med radio, ikke? Der startede i Danmark i 1925. Ikke? Ja. Dengang havde man ikke engang højtaler til, der sad man med hovedtelefoner. Folk havde mange gange ikke engang strøm i husene i 1925. Hvordan kunne de så høre radio? Det var fordi, ja, mellembølgerne viderebragte så meget energi, at det faktisk kunne trække hovedtelefonerne. Ja. Så fik vi højtaler i 30'erne. Ja. Og så ved vi, hvordan radio har udviklet sig til i dag med surround sound, og jeg ved ikke hvad, ikke? Ja. Altså, det havde de jo ikke dengang. Nej. Jeg har vist film til mine 7. klasse elever om Charlie Chaplin og de her forskellige ting, de første stumfilm. Og tænk engang, der er en pige, der siger til mig, hvis ikke man kan lave noget det bedre end det der, så skulle man da levere. Og jeg må så prøve at stå og forsvare, jamen tingene tager tid at udvikle og sådan noget, ikke? Ja. Jeg står jo her og tænker på her, hvis man har en stor familie, eller, ja, fylder 5 i bilen, ja, og du siger, at den kan køre 250 km, eller hvor meget var det, du sagde, ja, vil det ikke påvirke længden? Den jo, men det vil det nok. Kraftigt? Det vil det nok. Ja. Så hvis du har en stor familie, så ja, så er det ikke bilen, man skal købe, eller som du siger, så skal det i hvert fald være som nummer 2, ja, eller 3, ja. Ja, ja, når det er en stor familie. Ja, ja, ja. Ja. Men vi kan jo snakke om på et andet tidspunkt, om hvor det er, den her bil er aktuelt henne. Ja. Og det er måske ikke til de her lange ture, men det kan være til bytrafik. Ja, i hvert fald ikke lige nu i hvert fald, men der sker jo hele tiden udvikling, som, ja, du siger, ikke, ja, også? Og det, som du siger her om den her bil, det gælder vel for alle elbiler, der bliver produceret. Og nogle er selvfølgelig bedre, ja, end andre, men er der nogle biler, der er længere fremme end andre, eller er den her Leaf, den der er kommet længst frem i den? Jamen, den er med fremme blandt de bedste, ja, og dem, der når mest. Ja. Og så ved vi selvfølgelig, der er den store Tesla, men jeg har været og besøgt Tesla i Aarhus, ja, og han hørte jo hurtigt, at jeg ikke var interesseret i at købe en. Ja. Men det var fordi, jeg gerne ville lave noget til undervisning og, ja, tv og sådan noget forskelligt. Og, men altså skulle give 1,2 millioner for sådan en bil. Jeg synes, det er ikke mit budget, der gør det. Men der er folk, der kører i dem, og er glade for dem, og meget glade for dem. Og Tesla er jo ved at udvikle en bil, som vi har råd til. Ja, som kører ned i det mere pris, ja, alle lidt priser. Lidt billigere udgave, ja, men som stadigvæk kan køre. Ja. Men de har også økonomiske problemer i USA, ja, ja, hele firmaet. Ja, så hele verden. Ja, så, ja, vi ved jo ikke, hvad det bliver til om. Men skulle vi ikke snakke videre og sætte os ind i sådan en Leaf? Jo. Der står en udenfor, vi kunne prøve at køre en tur i, fordi jeg synes ikke, vi skal tage mere med. Hvad der er inde i bilen, tror jeg, vi skal tage, mens vi kører. Ja, jamen lad os prøve at tage os en køretur. Så lukker vi her igen. Ja. Og det må man jo så sige, i den her forbindelse, der er der lidt overrasket over, at man har sådan en stand for hydraulik, som man jo har i mange biler, når nu man sådan har tænkt på så meget her.
Må jeg invitere på en køretur? Jamen, det må du da. Hvor er det? Det kan da blive spændende at se, om vi kan komme helt skævt hjem igen. Det, man skal gøre, når man skal køre sådan en, er, at dem skal trykke på bremsen. Ja. Og så trykker man lige den ind her. Og man skal altså huske at trykke på den der først. Der var lige lidt, jeg glemte der. Man trykker først på den der. Man skal ikke have nøgle frem. Bare man har den i lommen, så kan man køre. Trykker på bremsen og sætter den derned, og så kører man. Ja. Og så kan man lige ret lidt i... Og det, der jo er... I ryggen her. Det, man først lægger mærke til, det er jo, hvor lydløs den i grund kører. Ja. I forhold til min gamle Ford Diesel, som jeg har. Ja. Ford Focus, som er en god bil, men man kan jo høre, når den kører. Altså det, der er jo dejligt, det er, når man stopper op her, det er, at der er ingen motor, der står og kører eller et eller andet. Nu alle de her forskellige forbehold, man har, når det er elbil og sådan noget lignende, det viser sig jo, at der er folk, der godt kan finde ud af at køre sådan en her. Kunne I forestille jer, at den har kørt som taxa i en eller anden stor europæisk storby? I England har den været brugt nede i Sydengland. Og altså, en taxichauffør, der havde den her, han sagde, at han har ikke skiftet bremser på den i den tid, han havde, fordi han kørte den bare i speederen. Det er der jo, tror jeg. Så nu snakker du ikke lige præcis om den her bil, men om den her model. Om den forrige, ja. Ja. Og den havde mindre kapacitet. Den her har et 40 kW batteri. Den forrige havde 24. Og jeg ved godt, 24 er ikke helt det halve, men det er da næsten, ikke? Ja. Og... Så den kunne man køre 140 km i. Her kan man jo køre 250. Ja. Og nu kører vi så op af Vibervej. Ja. Og vi er jo hurtigt op i fart, ikke? Ja, den har faktisk en god acceleration, og det er jo en nogle af de ting, der man jo efterspørger. Der skal også være acceleration, men det kan man da sige. Ja. Det ser der ud til at være i den her. Altså, den har 150 heste. Og det betyder, at rent energimæssigt mangler der altså ikke noget. Altså er der 150 heste i den? Der er 150 i den her, ja. Den forrige, den havde 109. Det må jeg sige. Ja, så der man mangler ikke noget der. Nej. Men så er der sådan en anden ulempe ved den der, man kan ikke sætte anhængertræk på. Og jeg må nok sige, at jeg bor på sådan et parcelhus, hvor man skal have grene og hæk og alt muligt affald kørt væk og sådan noget lignende. Og så er det jo derfor, jeg siger, at man kan bruge den som bil nummer to. Men hvorfor kan man ikke sætte en anhænger på? Det er den bare ikke til at få indregistreret med. Okay. Nej. Jo, men der må jo være en grund til det. Man mener, at den tager for meget energi fra batteriet og sådan noget lignende. Ja. Bilen er jo tung nok til det. Den her kan køre med campingvogn. Ja. Det er simpelthen for at udnyttelse af energien. Ja, det er man det. Man skal ikke have en trailer bag. Nej. Kan vi så tage højre, eller hvad? Vi kører lige ud. Ja. Altså, vi tager selvfølgelig rundkørslen. Ja. Rundt, men ellers så kører vi så lige over. Vi skal optage motorvejen. Ja. Prøve den dejlige nye motorvej her omkring Silkeborg. Så kører vi mod Aarhus til og tager den første vej ud op ved Aarhusbakken. Ja. Så kan vi se og mærke, hvordan den kører på motorvejen også. Ja. Nissan har solgt over 300.000 af den første udgave. Okay. Og det er dermed den mest solgte elbil, men i Danmark hører vi ikke så meget om det. Nej. Men et sted hvor, i nærheden, hvor der bliver solgt rigtig mange elbiler, det er i Norge. Og Oslo, det er jo en storby, hvor man gerne vil have en ren storby. Ja. Og der siger man, jamen elbiler, de kører gratis ind i byen. Jeg har familie i Norge, så derfor har jeg været i Norge adskillige gange. Og det, der irriterer mig deroppe, det er jo, når man skal ind i byen, i storbyen der, så skal man betale afgifter og alt muligt forskellige. Til venstre her, ja. Og folk, der bor i Oslo, de betaler flere tusind kroner om året for at have bil inde i byen. Ja. Men hvis du har elbil, så skal du ikke betale. Nej, men det er jo den vej, vi skal. Ja. Også her i Danmark, ikke også? Altså afgiften skal jo ned, og så skal der laves nogle foranstaltninger, som gør, at det er attraktivt at køre i elbil. Men ikke nok med, at der ikke er afgifter på elbilerne, så kan man også køre gratis ind i byen. Der er gratis ladestation, hvor du lader bilen op. Undskyld, jeg siger, at du får benzin på bilen gratis. Det er okay, ja. Ja. Og så skal man flytte til Norge? Og så må man køre i bus lanes, altså buslignende banerne, må det være, det hedder, ikke? Man må køre i busbanerne, og det må andre biler almindelig ikke. Så det er jo ren favori. Man er jo ren favorit, når man kommer kørende i en elbil der. Ja, ja. Jamen, det er simpelthen det, der skal til for, at man kan få... flere elbiler på vejene. Ja.
Men nu er vi jo så på motorvejen, og så lad os prøve. Vi må køre 110 her. Ja, så må jeg så prøve at se, om jeg kan finde ud af. Ja, så lad os høre. Er det ikke noget med 115, jeg kører nu her? Det er her omkring her, jeg må køre. 110 må du køre, ja. Og der kan man så prøve at sige, at støjen er lavere her end i en anden bil. Ja, det er det. Det mener du? Jamen den støj, der er, det er jo fra dækkene. Ja. Det er jo ikke motoren, der støjer, det er jo dækkene. Ja. Og jeg ved ikke, om man kunne få nogle andre dæk på, så den bliver mere lydløs, det ved jeg ikke. Men det er brede dæk, den ligger godt på vejen, den har et tungt, lavt tyngde punkt. Ja. Og derfor ligger den altså godt i sving, fordi den har det der batteri, der ligger ved siden ovenpå, og der ligger nederst i bilen. Men det er behageligt, altså det, man kører jo behageligt i den, og det er som at sidde i en god mellemklassebil, ikke også? Ja. Bare uden den her typiske motorstøj. Ja. Men jeg synes også, de er blevet heldige med vindstøjen fra spejlene. Det har de gjort meget ud af. De er meget streamlinet, som man siger, og larmer ikke, som de gør i mange andre modeller, altså benzinmodeller og dieselmodeller. Ja. Og her kommer vi så ned igennem den her fantastisk flotte vej ind til Silkeborg. Ja. Du var ved at sige noget, Erik. Jeg vil sige, at bilen har forskellige ting. Man kan stille den til, hvor tæt man kører på andre biler. Og når den så registrerer, at man er inden for det, man har stillet den til, så bremser den selv ned. Jeg har bare ikke lært at aktivere det ordentligt. Nu her står den kun meget tæt på. Men det har jo mange modeller i dag også, ikke kun elbiler. Ja. Mercedes var jo en af de første, der lancerede det, hvis jeg husker rigtigt. Ja. Men det er dejligt. Det er jo en dejlig ting og en sikker ting. Og da jeg kørte herop i den anden elbil, så kunne jeg få den til at fortælle, hvornår jeg var ved at køre ud i en sidelinje. Og det har jeg så ikke lige forstået at få sat den til nu her. Nej. Hvor bilerne er ikke ens udstyret. Nej. Her kommer vi så under den her meget korte tunnel. Jeg troede, der var en anden deroppe, du mente. Jamen, der er tunnel her. Ja, der er det så der tunnel her. Men det, jeg kan finde ud af, det er i pedal her. Her kan jeg trykke på en her. Og du kan se, den er så tilstrækkeligt lang, så der er tre nødudgange i tunnelen. Ja, ja. Jeg trykker på noget, der hedder e-pedal. Og det vil sige, nu her kører jeg bilen kun i speederen. Og så kan du mærke, at jeg bremser? Ja. Det gør jeg ikke. Jeg slipper bare speederen. Okay. Så man kan køre den her, og den stopper altså helt op. Og ikke nok med, at den bremser ned, den viser sandelig også stoplys. Okay. Uden at træde på bremspedalen, så tænder stoplysen, når jeg bruger det med at slippe pedalen og bruger den, der hedder e-pedal, altså elektronisk speeder. Så den kommer, med. Ja, jamen, det er en fantastisk god ting. Nu kommer vi jo så over Gudenåen her. Ja. Når man sidder i bilen, kan man ikke se. Jo, det kan man faktisk godt. Man kan også lige se gennem glasset her. Ja. Nu i hvert fald, så lang tid det bliver holdt så rent. Det er jo flot udsigt her. Ja. Nå, vi skal hjem igen her. Ja, vi skal op her til højre. Ja. Og når vi kommer herop til, så skal vi så til venstre, og så kører vi rundt om. Ja. Tager den gamle vej hjem. Ja. Så har vi været ude og køre en tur med en dejlig lille vaks elbil. Ja, lille. Den var sådan en mellemklassebil, eller hvad kalder man? Mellemklassebil, ja. Og det var jo dejligt støjsvag. Ja. Og hvad har du ellers at bemærke om den? Nu er vi jo kommet tilbage, vi er ude at køre. Ja, jeg mener virkelig, at den har en fremtid. Fordi man ser forskellige store byer, at der er problemer med luftforurening. Jeg har hørt om luftforureningsproblemer både i Paris og London og også i Oslo. Og det er det, vi skal til. Vi skal have gjort mere ved det. Ja. Det arbejder man også på i Aarhus. Det er derfor, man har lavet letbanen. Det er for at få mere miljørigtig trafik ind i byen. Ja, og nu nævner du letbanen, så vil jeg jo sige, at tiden er løbet jo fra os i den her udsendelse. Så, men den har jeg også gjort noget ved. Ja, det er netop, og vi taler jo om fokus på energi, og det er jo interessant for os også her i Østjylland, for vi skal ind på letbanen og letbanen i Aarhus. Men det bliver så i næste udsendelse. Ja, det må det være. Ja. Så jeg vil bare sige til seerne, I bliver nødt til at tune ind i næste uge. Så vil vi igen tale om energi, eller fokus på energi, og vi vil snakke om noget af det helt rent lokale i Østjylland. Så tak fordi I hang på, og på gensyn i næste uge. Og tak til dig, Erik, fordi at du kom her i studiet og berigede os med din indsigt. Ja, værsgo.